Hej, du Thea her. Jeg vil gerne lige prøve at vise dig, hvordan systemet det virker sådan, at du kan få dine meditationer og dine fjernhealinger med det her nye system, der hedder WeTransfer. Først så kommer der noget, der ligner det her. Det her det er bare en af de første test. Men der kommer et link, hvor der står download link hernede. Det trykker du på. Så kommer du frem til denne her side, og så står der her, we are ready. Så det vil sige, at du trykker bare på download, så kører den lidt rundt, og nu spørger den så, vil du åbne filen, eller vil du gemme filen? Hvis du vil gemme filen, så du kan høre den flere gange, så skal du gå over og markere, så gem fil er markeret, og hvis du bare vil åbne den, så kan du kun lytte på den én gang. Jeg skal kun lige lytte på den en gang nu, for at teste den til dig. Men jeg tror måske alligevel, jeg siger gem fil. Fordi det du så gør, så er, at du går over, og så kommer den heroppe med en lille blå pil, og så kommer den frem om et lille øjeblik, for at spørge dig, hvor du vil gemme den henne. Eller også så har den faktisk bare gemt den helt af sig selv. Og det du så gør, det er, så trykker du her, og så kan du se, så ligger den lige her til dig. Testing nummer 4, så kan du trykke på den, og så kommer den frem, og så er det bare at trykke, så kører det lige til dig. Send mig lige en mail, hvis der er noget, der driller, for det skal det ikke. Vi skal jo snart i gang. Tak skal du have, og have en rigtig god dag.